Dyn, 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 dyn. Hej, velkommen til endnu en video inde på min kanal. I dag spiller vi Egos med Pro Warrior og NFKS. Ja, så... det var jeg. Og vi er inde på et fly. Altså space. Nå, er det rumkort? Men jeg tænder den anden iron. Det gør du. Hvad? Det gør du. Nej, for jeg har ikke noget iron. Det har jeg heller ikke. Jo. Han døde. Jeg har kun et iron. Hvad jeg har... Jeg har... Guys, blue. Han er sådan en rusher. Hey, jeg har lige opgraderet vores guld ting. We're going in space. Ej, spillefilm, kan du ikke tage den anden? Jo, lige om et øjeblik. Jeg skal bare lige have lidt mere. Ja, vi skal have lidt mere. Another one. Sådan der, nu er jeg i gang med den næste stack. Jamen, jeg skal også lige have lidt. Ej, er døde han? Er døde? Lol. Han gik sikkert helt amok. Hey, hvem vil gerne have 4 guld? Ingen? Okay. Jeg vil opgradere den. Jeg har opgraderet den til level 2. Nu får jeg hurtigere jern. Spillefuld opgradere den anden. Nej, den anden. Spillefuld. Du skal være forberedt. Jeg skal lige have den næste stack. Så det der nu skal gå lidt hurtigere. Så er det min bros tur. Jeg må lige opgradere den. Jeg kommer bare til at dø. Præcis. Men jeg har da opgraderet dem begge og det hele. Ej, jeg har opgraderet den der til level 3. Og jeg har opgraderet gulden til level 2. Jamen, jeg har opgraderet begge to til level 2. Ja, det er rigtigt, men altså, det var bare der, man skal... Og jeg har også tændt No den. way, NFKS var en newbie-børn. Ja, hvad? Noobiebon, link til hans kanal nede i beskrivelsen. Ja, selvfølgelig igen, på grund af, at jeg vil gerne blive lidt famous on YouTube. Nej, nu tager du mit jern. Ja, jeg er god til at tage tingene. Jeg er så... Og jeg er også god Men jeg til kan godt lide at bruge den i level 3. Ligesom jeg er jo kendt som at være en noob. Jeg er kendt som at være en gamer bird. Altså en fugl, som der spiller hele tiden op i sin rede. Hallo? Hello, my name is Gamer Bird. Ej, jeg var lige ved at sige sådan en medic-lyd fra Team Fortress 2. Star! Hazibasen! Prøv lige at tænke på, hvis man kunne få stengear. Altså, bukser, sten og... Hvis man nu var i sten. Så vil man bare gå langsomt. Nej, hvis man nu var i stentid. Eller stenarmer. Ja, der havde man altså ikke stenarmor. Ja, det ved jeg, hvad du tænker, hvis der var i Minecraft. Ja, det kunne være vildt. Altså, vi skal protecte vores, hvad hedder det? Okay, jeg går ind til midt. Er der nogen, der er med? Jeg går med. Jeg vil først lige have noget med. Jamen, hallo. Gul, de får masser af gigantisk mange diamonds. Vi bliver altså nødt til at tage dem ud. Ja, men så right. Nej, fordi jeg mangler en pickaxe. Det kan jeg rigtig også. Jeg har lige brug for lidt jern. Det gør jeg lige ind og tager. Blender server, okay? Jeg kan godt lide, at jeg altid bare får lov af maskinen til at tage det. Pro Warrior, han må bare aldrig få det.
Blue er blevet... Prøver, jeg synes du, det er unfair, at jeg hele tiden får det? Meget. Det synes jeg ikke. Hik dog. Ja, Hik dog. det- Der er en, der hedder Hik dog. Okay. Er der en, der hedder i går? Hik dog. Hik dog. Hvad er det? What Ja. the heck? What the heck? Hvad er det for et navn? Nej, jeg forstår det ikke. Jeg tror, han er Snoop Dogg-fan. Hallo, NFKS. Er det dig, som der er rusher? Nej, det er vores bro. Ja, jeg rushede også. Hvem Ja. rusher du? Ja, bitch. Vores bro, han rusher gul. Fuck. Hvorfor er han så langsom? Okay, godt. Oh my god. Gul har deres diamond generator i sidste level. Vores kunde. Hey, er nogen, der gerne lige vil bygge tilbage? Jeg har altså 5 diamanter på mig. Jeg tror om et øjeblik lige, at rusher rød. Ja, jeg rusher rød. Nej, men jeg lige. Kan du ikke lige bygge... Nej, jeg rusher rød lige nu. Jeg skal nok gøre det. Bare nu købe Hey, er der ikke nogen, der gerne lige vil bygge broen færdig? Jo, det bliver rigtig gerne. På grund af nu, så kan jeg komme tilbage igen og få vores diamond generator i gang. Nå, hvis det Grib bliver... deres æg. Jeg fik deres æg. Sådan. Ej, opdagede de det ikke engang. Sander! BK! BH Gamer PvP! Jeg prøver at se et blåt hold. De er bare overlevet. Nu kommer ham der fra rød og vil rushe mig, fordi jeg står over på deres ø. Efter jeg lige har taget deres æg ud. Nu skubber jeg ham bare ud over kanten. Hvor er du, NRK her? Jeg er... det er one v one. Hallo, ham der! Magnus Freaky, kom! Jamen, tak. Han Jeg får din blok selv. er tysker. Her. Her er det 30 blok. Ham der Magnus et eller andet. Nej, Neo Gaming Pro og Magnus Freaky, de er tyskere. Mikkel. Der er en, som der prøver at rushe os. Nej, det var NFKS. NRK her, yes, og Russia også. Jeg rusher! Fuck, der Jeg er mange rusher inde i vores midten. egen base. Okay, der var mange inde i Hik Dog! midten. Han hedder Hik Dog. Se, det er ham der Hik Dog. Jeg døde. Flip. Det er ikke så godt. Han hedder Hik Dog. Nej, det er overhovedet ikke godt. Hik Dog, jeg hedder Hik Dog. Der er jo sådan 3, som der rusher i midt. Fuck, de kommer. Så vær klar. Au. Jeg skal lige upgrade vores... Upgrader du vores diamond? Ja, jeg er i gang. Jeg er vores ingeniør. Så Nikolaj kan tale dig. De spidser. What the fuck? Jeg er aldrig på spotten. Ej, jeg har allerede diamonds med hjem. Prøv at se den der noob, der er bare sådan, okay, Jeg har seriøst allerede diamonds med hjem. Hun er noob. Hun er Hallo, jeg er vores tank. Ha? Karin! Ha? What the fuck? Jeg har lige mistet mit ene øje. Okay. Pro Warrior, prøv at se, jeg er vores tank. Og Jeg må også vi har gøre så mig mange til- diamantos. De har diamantos, og det er de ikke. Og måske har de... Ej, ham det er Hik Dog. Hallo, vi kan jo bare nakke Jeg blå. er Snoop Dogg, han er bare sådan... Oh my god, jeg er på biholdet. Okay, ved I godt, jeg går hen og nakker blå, fordi det er de eneste, og de har allerede mistet deres æg. Ja, plus de har også mistet en af deres noob teammates. De har mistet en af deres Snoop Dogg teammates. Nej, Snoop Dogg lever stadig. Okay, ved I hvad, jeg nakker bare 2 af dem. Nej, jeg nakker dem alle 3. Akkord. Jones var inde på akkord. Jeg nakker dem alle 3, jeg har Iron Guy, de har lædergear. Ja, det er jeg også. Boom. Og jeg har Iron Gear. Jeg havde ikke set, der var et grund, der falder ned i work. Bam, jeg fik den ene ud over kanten, nu kommer de andre. Boom. Fuck you. Bitch, dead. Ja, Snoop Dogg. Fuck. Pas på, Snoop man. Dogg. Da. Ej, jeg kan ikke se noget. Rip. Easy. Yeah. Den sidste ved jeg godt, hvor er. Hvor? Dernede. Wow. Dernede i minerne. Kom. NFKS. Kom lige med mig, så kan du finde minerne. Det er hernede. Nå. Nu kommer vi og nakker hende. Der.
Hallo. Der. Bye bye. Høj, motherfucker. Jeg fik killet. Yay. Var vi de sidste 10 tilbage? Troll. Vi er ikke alle så døde. Jo, jeg er død. Okay, skal vi prøve en gang til? Jeps. Okay, jeg skynder os. Det her var også et kort, ikke vores game. Jeg er ikke sikker på, at de vil have os til at stoppe nu. Og hvis I vil, så bliver jeg ked af det. Men de kan åbne en cubelet. Pizza! Der er pizza! Hallo, hvilken lobby er I inde i? I lobby 3. Det er jeg også. Okay. Ja. Okay. Prøv at høre. Pizza. Skal vi gå ind i pizza? Ja. Okay, pizza. Vi går ind nu. What the heck? Der står en Java et eller andet. Nu så tager vi vegetables, okay? Hvorhen? Ja. Hvor er vegetables? Ja, der hvor jeg står. Okay. Lad os gå ind. Nej, der er ikke plads til os. Derop! Map vegetables. Shit. Hvad? Team blå. Nå, wow. I kan ikke være inde. Okay, team. Oh my god, det skal være 2. Okay, vi tager bare den her runde. Nej, jeg er lukket ud. Jamen, vi behøver ikke altid at være sammen. Nå, nu går jeg så også ud på grund af, at han gik ud. Ja, det synes jeg bare er irriterende. Vi behøver jo ikke altid at være sammen. Det synes jeg bare ikke. Okay, jeg har allerede fundet en. Men Nå, jeg går ind i Medieval. Så må vi se, om I kommer med ind. Ja, jeg er med. Sebastian, er du der? Ja, hvad for team skal vi være på? Det skal være et team for helvede. Det er så at jeg er bare i team eller andet shit. Jeg er Team Pink. Lol, jeg er imod jer begge to. Nej. Jo. Det kiksen. Oh my god, NFKA elsker mig! Nej, hvorfor? Nå, du vil ikke være sammen med mig? Selvfølgelig. Hvorfor vil du ikke være sammen med mig? Vi skal bare rushe Pink, fordi det er Pro Warrior. Okay, er vi enige om, vi rusher Pink, NFKS? Ja. Ja, fordi det er Pro Warrior. Ej, det er sådan noget Pro Warrior. Nej, vi nakker ham bare. Han skal ikke have lov. Ja, wow. Vores teammate har kendt Archer. Oh, dang. Prøv at se den her flotte person. Jeg kan se dig. Ej, var han bare pæn. Ja, han er så pæn. Hej. Ej, er der nogen? Hvem er orange? Orange. Ej, jeg blokker mig hen mod dem. Fuck, orange med de to Robin Hood og... Okay, NFKS, nu tager du jernet, fordi den næste, som Pro Warrior og hans teammate angriber, det er os. Ej, der er orange hold, altså Robin Hood og put din hånd i suppen. Nå, okay. Jo. Hallo, NFKS, skynd dig at tage noget jern. Fordi om et øjeblik, så angriber Pro Warrior og deres teammate også. Min teammate, han tør ikke angribe. Jo, Så han er lige angrebet. Den tvivlstreng, så Har han? Ja. Hold kæft. Ja, nu dør han. orange... Ej, det er synd for at putte din hånd i suppen og Robin. Put din hånd i suppen. Jeg sagde bare sådan, put your hand. Hallo, opgrader vores iron. Nå ja. Put din hånd i suppen. Det er nok den bedste player i hele universet. Er der seriøst en, som hedder put din hånd i suppen? Det er nok til, det er egentlig den person, der er opfundet. Put your hand soup. Det er ham. Det er den Put person, din der hånd har i skabt Minecraft. Put din hånd i suppen. Ja, det er den person, der har skabt Minecraft. Nej, det er... Nu er det. Er du gal? Prøv at se, hvor nederen orange er. Jeg synes, du er mere nederen. Ja, især hende der putte din hånd i suppen. Ja, jeg ville have drømt om, at vi havde mødt Put din hånd i suppen.
Jamen det kan jeg så godt, vi har ikke nakket den. Ja, put din hånd i suppen af min. Kommer de? Nej, de kommer ikke. Du så du sagde bare... Men jeg var sikker på, at Pro Warrior, han bridger sig over til os lige om et øjeblik. Ej, Stine. Hvorfor kan jeg min teammate? Pro Warrior styr sproget. Ja. Ja. Hvad hedder min teammate egentlig? Double King. Double King. Men Pro Warrior, hvis du siger det der en gang til, så stopper jeg altså videoen. Ja. Hvor hjernet nu der? Siger det bare. Skal attacke nu? Okay, lad os se. Attack! Ej, vi skal altså lige beskytte vores æg. Ja, ikke? Godt NFKS. Ej, har vi egentlig beskyttet vores æg? Det aner jeg da ikke, men det er heller ikke mit problem. Jo, det er. Nej. Oh. Okay, NFKS, køb glowstone. Fordi at det kan... Nej, glas, det kan de ikke bruge hakke til. Ikke bare glas. Ja, bare glas. Hvor meget? Okay. Bare til at dække vores æg rimelig godt og grundigt. Ej, det mener jeg ikke. Min teammate er spændt. Jeg har købt rimelig meget glas. Ej, nu rusher bare mit andet teammate. My teammate is so stupid. Og vi bygger bare så tyk vi kan, okay? Ja, bare byg. Byg. Også bygge ovenpå, sådan så de ikke bare blokker sig op, og så smadrer det derfra. Jeg køber noget mere glas. Jeg køber 33 glas. Jeg køber også lidt mere glas. Og jeg var lige bange for, at det var Det var deres bare name-tag. mega stor. Ja, du ved godt, at glas kan man ikke bruge hakke til. Jamen, så kan man bare se hånden. Ja, men alligevel, det smadrer stadig langsommere end sandstone, når man har en pickaxe. Men går langsomt nu? Okay, prøv at se. Og så sætter vi lige noget herud til, hvis de har en til hvis de ikke har en pickaxe. Vi skal bare lave sådan flere lag. Min teammate har været lidt. Det bliver rimelig svært at komme ind til vores æg. Fuck, der var en, der lige her. NFKS, jeg må indrømme, at vi faktisk gør det rimelig godt. Put your hand in soup, døde. Ja, mig. Nej, hvad laver du? Hvad tror du? Det var Minecraft laver. Det var det. Ved du godt, han prøver at rush vores æg? Det var hende. Ja, okay. Som Hun prøver at rush. Put your hand in soup. Ej, hvor er det bare dumt. Hallo NFKS, du må indrømme, at vi faktisk har puttet vores æg rimelig godt beskyttet. No. Why? I will fucking lie. Nu vores æg. I always lie. Oh my god. I always lie. Ja, du lyver altid. Og vi skylder den altså mere. Nej, jeg døde, jeg er ude. Hey, vil du høre noget? LOL. Pro Warrior er elimineret fra gamet. Og det er hele Pink Team. Hello Pro Warrior spectators. Ja, okay, jeg skal nok hjælpe jer. Okay, hvor er I? Det er ikke nok protected endnu. Put your hand in soup. Prøv lige at se, hvor meget vi har beskyttet vores æg. Jeg kan ikke finde jer. Vi er lilla, for lige sige det. Ja, jeg har fundet jer. Oh my god. Jamen, vi vil ikke have at put your hand in soup, vent. Ja, put your hand in soup. Det var han brugte Hvor mange lag glas har I lige lavet? Rigtig mange, og så her har vi sandstone. Vi vil bare gøre sådan, at det vil tage lidt længere tid. Når du gav det ligner jo rent faktisk et æg. Du smadrer hele ægget. Okay, NFKRS, vi burde snart blokke os ind mod midt, fordi jeg tror, det er lidt kedeligt at stå og se bare gøre det her. Ja. Men NFKS, det er rimelig sjovt bare at prøve at overleve for put your hand in soup. Put your hand in soup, det er verdens mest åndssvage navn. Det var faktisk ikke det, den person hed. Jeg kaldte den bare. Jo, personen hed put your hand in soup.
Nej, den hed Put Your Hand Sub. Men nu kalder jeg den bare Soup. Put your hand in soup. Det kalder vi det. Okay, hallo, jeg blokker mig derovre, hvor Pro Warrior døde. Fordi jeg vil se hans liv. Hey, vent lige et øjeblik. Jeg tror, der er nogen, der blokker hende over til os. Nå nej, det er bare dig. Okay. Det er bare mig, det er mig. Hvordan kan du få det til, at han blokker der hen til dig, når han blokker? NFKS, vores æg er så meget beskyttet. Det bliver svært at finde det. Hey, hey, du ved godt ikke? Vil du høre noget? What the I hell? need more protection. I need more protection. Altså, Nej, skal jeg sige, hvad man skulle have lavet? Man skulle blokke alt det der, tænk hvis alt det der sandstone klasse var obsidian. Jeg har præcis én stik. Nej! Ej, hvor ulækkert. Så bare blok. Ja, det var mig, som der døde der. Der tror der er en ovenpå, tror jeg. Ja, der er en ovenpå. Nej, der er ej. Jo, han croucher. Nej. Jo, det er den sidste orange teammate. Han kigger ned på jer. Der er et hul. Jeps, han er lige der. Det er rigtigt. Jeg så var en klam. Var han ulækker? Robin Hood. Jeg ved Robin Hood komme. Jeg vil ikke røre ved ham. Robin Hood. Jeg tror heller ikke. Jeg dræbte støbemanden. Au! Kom så, vi rusher ham op. Bare rush ham. Why always? Lille. Bitch, det. Har du lidt liv? Nej, jeg spiste bare en bøf. Det hjalp mig. Benjamin, har du taget gulerødder? Ja. Det var mere. Nej! Nej! Ej, vi havde brugt så lang tid, og så kommer de bare hen. Hallo, Benjamin, NFKS, vi laver hævnen af sød. Hvem var det, der lavede det? Det var rød, ja. Hvem var det? Får I de ulækre, nu kommer de hen. Det var den der. De er stadig hen på jeres ø. Jamen, de kommer hen imod os lige om et øjeblik. Mm. Ej, hvor er ham der. Ej, hvor er de ulækre. Fuck, Steven ligner, den har fået en pind-up i hylden. Hallo, det ligner virkelig, at de har puttet deres hånd i suppen. Ja, at de er med personen, og så har de bare... Put your hand in soup. Det ligner virkelig, at de er venner med put your hand in soup. Og så har de lige fortrudt. Men nej, hun er altid efter. Hey, den Så anden, kom vi NFKS, vi laver hævnen af sød på dem. du dør grøn. Nu er den anden røde teammate. Her, jeg smider lige bloks. Ej. Nej, hvorfor? Jeg fik 12. Jeg fik 12 blok. Okay, godt. Det var mig. Kom. Nu rusher vi dem. Vi laver hævnen af sød på dem, okay? Jamen, de blokke sat til grøn. Ja, men vi laver hævnen af sød på dem. Nu får det grønt sæt. Nej. Nå, nej. Troll. Nu nakker vi grøn. Nu døde pingvinen. Hallo, vi kommer clean upper. NFKS, nu clean upper vi. Du er mega syg. Steven er så... Det her det er liv. Nej! Du ser på det der. Hold da kæft. Jeg var også mega tæt på at ryge ned. Ja. Men nu har jeg ikke specielt tid på at ryge. Vi nakker dem. Jeg skal lige lukke døren. Jeg ser lige, hvor de er. De er op her. Diamond Generation er til. Og den ene croucher deroppe. Han har set dig. Vi nakker ham. Put your hand in soup, dig der. Her var ødelagt. Sådan der. Put your hand in soup en anden gang. MKS er glad, han har fået diamonds. Yes, a masterpiece. NFKS, du må gerne få diamondsene. Jeg er bare en rusher. Okay, vent lige. Så længe at du køber en chestplate til mig. Jeg køber en chestplate. Jeg køber nogle chestplates, okay? Okay. Og den sidste diamant smider jeg ud. Nej, giv den til mig. Smid den. Nej, den sidste diamant. Giv den lige til mig. Jeg har alligevel ikke nogen diamonds. Okay, kom. Okay, her. Nej. Til den næste I dræber, så skal jeg... Her, NFKS, her. Så giv mig lige den sidste diamond. Please. Og chestplaten. Nej.
Her. Og den sidste diamond, please. Jeg vil gerne have 1 diamond. Yay. Kom nu, tag din... Jeg vil se, om jeg kan købe noget for 1 diamond. Kan du? Jo, nu skal du bare se. Jeg kan sagtens købe noget for 1 diamond. Jeg skal nok finde noget at købe for 1 diamond. Ja, Pokémon. Du, et eller andet, jeg ved det faktisk Jeg ikke. fik mit ønske opfyldt for 1 diamond. Du har flere diamonds, ikke? Nej. Jo, du havde. Nej. Hey. Det der er nogen der. Jeg kan se den. Ja, det kan jeg faktisk godt nu. De har ikke blokket sig ind mod midt. De har ikke buer. Kom. Hvis du mangler... Nej, jo, de har Mangler nemlig... du blokke? Jo, de har diamond generator. Tæt level 3. Oh, damn. Oh, damn. Og den ene er fuld iron gear med diamond sword. Så har jeg brug for lidt mere. Jeg skal lige kunne hamle op med ham. Men han spamklikker. Det ved du ikke noget om. Jo, fordi han slår, hver gang han slår spamklikker. Og han har svær. Det ved du ikke. Jo, han har svær. Ja. Men altså, derfor behøver man ikke at spamklikke. Jeg har også mange gange købt svær i Egg Wars. Jeg ved godt, det er nu. Vent lige, jeg burde egentlig købe en bue. Pro Warrior, er det nederen at være død? Ja, pænt ned. Ej, prøv lige at se den her. Prøv lige at se hen til gul til sort. Prøv lige at se hvad for en bro det er lavet til den. Jeg kan ikke lige se den. Oh, shit. Har du set det? Nej. Oh my god, den er ulækker. Det er sådan en storbæltsbro. Ja, det er også det. Altså, det er de der 2 stolper. Ja, jamen den er stadig ulækker. Det ligner virkelig en storbæltsbro. Ja. Det er Storbæltsbroen. Vi skal jo bare lige lave den tykkere. Og Hej og velkommen til NFKRS Storbæltsbro. Hvor er du henne? I skal betale 500 millioner for at må komme over NFKRS Storbæltsbro. Det er jeg faktisk. Ej, har du bare stået heroppe? Jeg havde let efter dig, så du bare stået. Jeg har 45 diamonds. Ej, må jeg gerne få lidt af dem? Okay, kom herned. Men så skal jeg altså også få lov til at samle lidt flere til os, okay? Lover du det? Ja. Godt nok, her du må gerne lige få lidt. Bare ikke dø. Jeg er bare ikke dø, okay? Her. For helvede. Okay, du må gerne få noget mere lige om et øjeblik. Men allerførst skal jeg lige have råd til en bue. Hallo, har de ikke deres gule generator tændt? Det tjekker lige. Jo, det har de. Yes, så kan jeg få en punchbue og nogle pile. Vi er level 2. Ja, lækkert. Men nu står NFKRS. NFKS! Hvad? Du kan gå op til Diamond Generatoren, så tager jeg den her. Troll. Hallo NFKS! Jeg skal no-scope den selvfølgelig. Det er du allerede rigtig god til. Det er jeg. Damn! Og jeg har faktisk opgraderet gulden i level 3. Hvad sker der? Hvad sker der? Okay, det her. I dag der kommer der nok også en video ind på min server. Det kan være, at vi alle tre skal bygge dessertverden. Bygge dessert, når jeg. Jamen, nej, dessert. Det vil jeg. Ja, altså candyverden. Hvor det er der kæmpe kager og sådan noget. Ja. Ej, jeg skal sige, hvad jeg vil. Cake is love, cake is life. Hvis det ikke er det. Cake for life. Jeg holder øje med sort om Cake for Russia. win. Den må jeg. Hvilken ø er det på? De er stadig på deres egen ø, og de har... Nu no-scoper og de jeg. har stadig deres... Nej. Hej. De klamfjæs gav mig et chok. Ja, det er umiddelbart mig. Okay, der er kun mænd inde på serveren lige nu. Men, I fucking knew men every day. Put your hand in milk. Put your hand in the soup confident. Nej. Put your hand in... Whatever.
Put your hand in soup. Er lige med fucking med. Er lige med confirmed. Okay. Styr dit sprog. Ja. Ja, undskyld. Ja, NFKS næste gang, så chopper jeg dig. Au. Au. Bare sådan, når jeg siger det på forhånd, så har jeg sagt det på forhånd. Nu behøver jeg ikke at sige af senere. Nå, prøv at se min bue, det er slag 1. Hvad gør slag 1? Det er punch sådan, så da man ryger langt væk, så vi skal skyde dem ned, hvis der de er på en bro. Så ryger de bare sådan. Jeg ved ikke, hvad... Ja, men okay. Ja. Det er put your hand in soup. Put your hands har sin bue. NFKS, prøv at købe noget armor. Jamen, det er gammelt. Jamen først køb bukser, og hvis du har råd til mere, så køb sko, og så bagefter køb hjem. Jeg køber gabbles. Jeg køber dabs. Jamen de koster jo guld. Ja, jamen jeg var også lige nede i guldgenerator. Tak vel. Ej, jeg kan se igennem gulvet. Nej, for... Ja, det ved jeg. Hvad er det, du har gjort? Jeg har lige købt en chestplate uden grund. Jeg kom bare til det. Ej, hvor flot. Kasten, jeg vil gerne have den. Jeg har lavet kasten. Ej, hvor... Oh my god, en iron chestplate. Ej, jeg kan ikke tage den. Det vil ellers være Så sejt. gør det lige på det. Det her, det er skrald. Det er der, hvor vi lægger alle vores skrald. Spillefuglen. Må jeg gerne lige få 5 diamanter? Jeg skal lige bruge lidt flere. Ja, men jeg skal også bruge 5 diamanter. Du stod lige. Okay. Jeg er færdig, når jeg har fået 1 diamant mere. Lad mig lige få den. Nu er der 3 diamanter. Hvorfor står det? Jeg fik et chok. Jeg fik et chok, selvom vores æg allerede er taget ud. Ja. Men vi pro. Var det bare mig, eller kunne jeg lige høre en bue? Det kan du også godt. De kommer, så. Nej, det er sort og gul, som der angriber hinanden. Vi står bare højt til noget. Gem dig! Det der! Du dør. Gul har deres æg. Sort har ikke. Jeg går bare op og crouche op ved Diamond Generator. Det gør jeg også. Ej, hvor er det dumt. Gul kom til at skyde. Jeg tror, at Gul skulle lige til at skyde Bu. Men jeg satte den lidt ind, og så var det, han slap den, og så var der en skud. Hallo, NKS crouch. Hey, wanna go against black? Don't. Vel, jeg har snart... Prøv. Jeg har snart råd til den notch. Og jeg kan også få beskeden, hey, wanna go against black? What the heck? Og så har du ikke fået den besked? You got the black flag. Har du ikke fået den besked? Hvad for en besked på hvad? Den der, wanna fight against black. Hvor står det? I chatten, har du ikke fået den besked? Hvor står den? Han hedder Dudu Larry Roy. Nej, den besked har jeg ikke fået. Så har han bare skrevet det privat til mig. Præcis. Men må jeg ikke? Præcis. Nå, okay, Han visker til ham. Visker man. Okay, jeg er måske også lige dem. Han spørger, om vi vil teame mod sort. Jamen, hvordan... skriv lige ja, på en eller anden måde. Ja, jeg ved ikke, hvordan man gør. Det vil Bare på yes i chatten. Nej, fordi så skriver han det kun for vores team. Ja. Det gør han seriøst. Ja, det er ikke engang løgn. For gående. Men jeg gider ikke et team. Jeg vil kravle op og lave masterpiece. Hallo, hjælp mig! Lag, ikke? De står bare... Tag den økse fra mig. Jeg synes faktisk, at i Ægårds er det ret nederen, når man kan købe bue, fordi man kan bare stå og campe ved sin ø, ikke? Nogle gange synes jeg bare, det er nederen.
Jeg no-scoper dem. Der var også en video, Ja, som men- der ikke kom ud, fordi den blev alt for lang, på grund af, at vi var imod det mest irriterende hold. Sådan. Hvad? Ekstra. Jeg siger det til dem. Jeg har fået en tippet pil. Hvad gør det? Hallo, NFKS, jeg mener, det styrer sproget. To. NFKS, jeg mener, det styrer sproget for en gang skyld. Tippet pil. Nå. I skal altså virkelig styre sproget. Bare et sekund egentlig. Nej, det er et sekund. Jo, det er. Nu er der en, som der har skrevet til mig. What are you waiting for? Go in. What are you waiting for? Hvem er det? Det er ham der, du laver. Roy. Her vil jeg prøve at bande os. Det var spændende. Hvor man jo ikke må cross team. Hvorfor sker der ikke noget? Ej, ved hvad? Det har gået godt nok lang tid. Hallo, NFKS, har du hørt, du skal altså lige styre sproget? Men altså... Der er gået ret lang tid. Hvor lang tid er der gået egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke kigge på det lige nu. Men altså... altså, jeg har altså snart lyst til bare at rushe den. Det er også. Fordi jeg har altså 2 notch. Jeg lige en sang. Jeg har 2 notch. Må jeg få det ene? Ej, hvis bare vi kunne være inde i midt. Der er jo en bro her, som der er lidt smadret. Spillefugl, så giv det en til NFKS. Hvad? Giv det en til Dodge NFQRS. Nej, fordi jeg har brugt rigtig lang tid på at få det. Og jeg har heller næsten ikke nogen gaps. Du kan få det næste, som der jeg finder. Ja, men altså, pænt er det ikke. Du kan få det næste, som der jeg får. Notch Amigo, det kommer over 6 ekstra liv. Hørte du det? Jeps. Jeg skal nok holde øje med T. Hvordan skrev du det? Har jeg skrevet bare. Jamen det kan han, fordi han er jo død. What the fuck? Kommer! Hallo, styr dig nu med sproget, NFKS. Her, tag den notch. Ej, jeg er jo lige bange for, hvis det faldt ned, så var det altså Jo, helt. jeg ramte den. Au! Nej! Du har lige givet ham et notch. Hvorfor? Au, ej, de timer imod mig. Det er altså rimelig ulækkert. Timer i en sort og gul. Yes! Gul attacker. De spanklikker jo. De spanklikker jo. Jeg fik den gule ned. Jeg kommer over på midt, siger det bare. Jeg ser på dig lige nu. Hvis gul får ham ned, så kan jeg jo bare rushe alle. Oh my god. Kigger I på mig? Ja, men lige nu kigger på den der kamp. Oh my god, han spamklikker. Du har ikke været derinde. Du har et notch. Jeps. Mange notch ad. 1. Jeg har stadig 1 tilbage.
Der løb. Jeg kan også se dig som Spectre. Kan du så? Hvad er du? Vi mødes hen med det gule flag. Hallo, please. Spectator i mig. Jeg mangler kun de her 2. Hvis du har trykket på en, så tryk på shift. Okay. Jeg er spectator. Jeg nakker den ene. Han er heroppe. Og henne? Mig? Ja, jeg så, at du fløj lige til forbi. Ja, men jeg er hendes spillefilm. Hej. Hej. Jeg er spectator dig. Spectator. Jeg er blevet... Oh my god. Den ene gule forsvandt lige. Han er heroppe. NFKS. Hallo, spectator mig. Jeg nakker den ene nu. Der er noget sko. Okay, jeg nakker den anden nu. Oh my god, vores æg var en af de første, der røg ud. Og hvis mig og NFKS vinder, ikke, så er det bare vildt. Nej, hey, de har en kiste nede under. Jeg er jo mega ligeglad. Ham der, den anden har mega dårlig gear. Han skal ikke nå at få gear. Hvor er det? Ham der, den gule. Wow, så kan han bare stå der og camp. Han er lige nu ved grøn flag. Ja, det ved jeg, men han har boo. Han har booty. Hey, er du... Spillefugl, hvor er du? Han venter ved døren. Spillefugl. Croucher han inde i huset? Nej, nu kommer en Archer. Nej, han har en bøf bare. Det var bare en bøf. Jamen, han har altså også en boo. Nå, okay. Han brugte Spillefugl, hvis du går hen på, hvad det er, Guls ø, så... Nej, det her det hjælper. I skal sige, når det er, han er nede ved en generator eller oppe i huset til Diamonden, okay? Okay. Lige nu er han... Ja, lige nu. Hvor er du henne? Jeg tror rent faktisk... Ja, han kommer igen. Han er lige sådan hjelm. Han har købt så mange hjelme. Jeg har bare vandpartikler efter min bue. Hvor har han klamme ting på sig. Det brækker mig simpelthen. Og hvor er du klam? Har han ikke en bue på sig? Det ser Han er pile, men jeg tror ikke, han har en bue. Kan I se, hvad de har i deres inventory? Nej. Men jeg vil gerne være spectator. Er han inde i huset? Nej, han er en trader. Men han kommer ud. Men han kommer ud og så går til spilhuset. Jeg tror ikke, han har en bue. Jo, han har. Han har lige vist den. Ej, hvor det synd for træet, det bløder. Så træ, jeg prøver at hele dig. Hvorfor bløder det? Jeg var lige skudt på det. Og nu der regner. Ej, træet, lad være med at skade træet. Træet bløder altså rigtig meget. Du ramte den altså lige i det private punkt. Nu super. Prøver den altså at dræbe dig. Nu dør den. Okay, nu falder den sammen og laver tamper over. Lad være med at Jeg skader virkelig bare træet. bløder ulden også. Det går ind og får ind i ulden. Prøv at se. Jeg er et får med! Og der bare falder ud af ulden. Der er sådan små lamper. Jeg er bare glad for, at det ikke er rødt. Han har en Wow. bue. Han har en bue, han har en bue. Med en mega lort af armor. Nej. Hallo, det er bare en mega taberteknik. Er vi ikke enige om det der? Jo, mega lort. Han GG. GG, din mor. Ej, jeg var lige ved at skrive FG. Nå. Okay. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Og husk at like eller dislike. Og hvis I gerne vil have Pro Warrior og NFKS med i flere videoer, så bare skriv det. Og skriv, hvad vi skal lave næste gang, hvad I gerne vil se. Men I Og, må sige hinanden. Hej. og ellers så bare bye bye. Farvel. Farvel.